Vi har bygget... Oscar, han har en hule nede i sin skov. En træhytte. Og til den har vi bygget et bord, hvor der nedenunder er sådan nogle hemmelige skuffer, eller skuffer, hvor man kan lægge hemmelige ting. Der kan være tegninger og hemmelige skattekort eller andet. Og så er der en stol til, som man har tegnet på, og et spil, hvor man kan spille skak eller gemme hemmeligheder indeni. Og den skal ned og stå nede i hulen, den her. Og hvis lillebror er heldig, får han lov til at være med. Er det rigtigt, Oscar? Ja. Tak for det. To bolde, og en par bly, og sådan en her. Det er det. Tak for det.